God dag og velkommen til. I nat, der bliver der så spillet den 56. 20. Super Bowl i verdenshistorien, og derfor der laver vi selvfølgelig en Super Bowl special. Altså, jeg havde lidt en idé om at lave sådan en cheeseburger greasy ting. Men altså, nu har jeg før lavet KFC fried chicken, og jeg har lavet et hav af burger og alt muligt andet greasy mad her på kanalen. Så jeg tænkte simpelthen, at det var tid til at prøve at lave det mest amerikanske måltid, du overhovedet kan lave, som er den klassiske cheeseburger i sådan en lille bitte bid, som vi simpelthen friterer. Så jeg har både været ude og købe lidt wontonplader og lidt filodej, lidt butterdej. Jeg ved ikke lige, hvilken vej vi kommer til at gå. Så har vi noget dejligt hakket oksekød med et højt fedtindhold, lidt bacon, lidt forskellige ost, lidt krydderurter, og så selvfølgelig lidt løg og hvidløg og sådan nogle ting og sager. Så jeg tænker simpelthen, at vi kommer til at lave en super lækker mix af alt det her, køre det ned i en skål, og så må vi lige tage, hvilken dej og sådan noget, vi kommer til at bruge bagefter. Men jeg tænker, at vi forbereder så meget, som vi overhovedet kan, inden vores specielle gæst kommer i dag. Og derfra, så kommer vi til lige at folde det sidste og smage dem sammen og have en rigtig god snak om NFL. Hvem ved, det kan være, at jeg bliver op hele natten og ikke kun til halftime showet i år. Jeg tænker simpelthen, at vi starter med at få banket komfuret op på fuld drøn. Og så får vi stegt baconen af, så det afgiver alt den her fantastiske smag til resten af retten. Og imens baconen steger, så tænker jeg, at vi skal have lidt skalotteløg. Sammen med løgene kommer vi også til at stege nogle hvidløg af. Tre fede. Vi skruer lidt ned for varmen, og så kører vi altså løg og hvidløg i. Det er jo ikke super amerikansk at putte frisk rosmarin i, men jeg tænker, det kan altså løfte retten en lille smule. Så har løgene, som I kan se, har fået rigtig fin farve. Det er altså ikke brændt på, men al væsken er ligesom stegt ud af det. Og det kører vi også ned i blandingen her. Brød, bacon, løg, hvidløg, rosmarin. Og så skruer vi altså op for panden igen, så vi får noget rigtig, rigtig god stegeoverflade på vores kød. Og altså, hver gang du skal bruge noget hakket oksekød, så køb det billigste, fordi det er også det, der har det højeste fedtindhold. Og jo højere fedtindholdet er, jo mere smag giver det altså. Så jeg plejer, hvis det er sådan en ret her, så kører jeg altså en 16-20%. Men regel nummer 1 er aldrig gå under 12%. Og så var der lige noget økologisk barbecue mix. Det er vigtigt. Det er nogle gange faren ved at købe sådan noget økolort her, ikke? Så er der altså stegt oksekød af, og så slukker vi altså for panden, så osten ikke kommer til at få direkte varme. Men så kører vi lidt mozzarella og lidt cheddar i. Bare lige bruge eftervarmen på panden her, til bare lige at give det en lille smule temperatur. Og så skal vi altså bare røre det sammen. Det er jo også bare, altså det er jo alle dødssynderne, der bare er der, ikke? Altså oksekød, bacon, ost. Så går du bare ikke galt i byen. Og det er jo meget sjovt, alle jer, der skal sidde sent oppe og se Super Bowl i år. I er jo ret sløje, tror jeg, på Valentine's Day, så jeg ved ikke, om det er sådan en single mands ting. Nå, skal vi lige få smag på løgerne her? Jeg tror altså godt, kan noget det her. Ja. Det kan godt noget. Høftes med hjernedødt. Så kører vi altså en lille smule frityrolie her. Og jeg tænker, at den skal op til en 180 grader eller sådan noget. Og det er jo sådan en klassiker, man altid kommer til at få den alt for varm, og så tager det altså en evighed at køle olie ned. Derfor plejer jeg altid at fylde den næsten helt op, men lidt kold olie i den varme olie kan altså altid gøre underværker og få temperaturen ned igen. Ja, inden vi får fint besøg, så prøver vi lige at lave nogle forskellige tests, så jeg ikke kommer til at se helt dum ud. Jeg har trods alt ikke prøvet at lave den her ret her før. Men her er den i hvert fald i wonton dej. Og jeg tænker, filodejen, det er et nej tak. Så derfor der prøver vi lige butterdejen nu. Og altså wonton dejen, det kan du få hos enhver kinesisk butik. Hej. Pæn goddag. Hej. Ja, vi står egentlig bare lige, vi er stort set klar. Så er vi altså tilbage. Jeg har lige testet lidt, om vi skulle køre med butterdej eller wontonplader. Men vi står altså nu med NFL-eksperten Anton Bodilsen. Ja. Velkommen til. Jo, tak. Altså målet i dag, det var egentlig at prøve at indkapsle den her super greasy NFL-mad, som man spiser, ja. I én bid. I én bid? I én bid.
Okay, du må gerne få flere bidder, men, ja, okay, tak. Men vi har simpelthen prøvet at lave en cheeseburger bite mix. Okay, det har jeg aldrig hørt om. Men jeg kan se, at du har den vigtigste amerikanske ingrediens, og det er ost. Det er ost, altså, der er ost i alt. Lige præcis. Så og der er masser af god ost i, ikke? Og så tænker vi pakker det ind i noget dej, og så ned i fritten. Ja, tak. Så er det både sprødt og fedt og ulækkert, ikke? Jo, det skal det være. Hvad spiser du normalt til Super Bowl? Går du all American? Jamen altså faktisk, så de sidste mange år, så har jeg været inde på TV3. Ja. Og som regel, så bliver der bestilt et eller andet mad udefra, desværre. Men før i tid, der plejede vi at gøre ret meget ud af det. Ja. Der var det altid denne her Ben Roethlisberger'en. Hvis du er bekendt med den, hvor det er masser af ost blandt andet, også et æg ryger der også i. Og så, altså alt, hvad du overhovedet kan forestille dig fra amerikansk madlavning, mellem to boller, og så sadder du den, og den mætter virkelig, virkelig meget. Ja. Så den kørte vi med et par år, men jeg vil sige, de sidste par år, der er det tit sådan noget med, jamen, så er der jo lige Super Bowl show, så vi har 20 minutter, hvor vi har 20 minutters pause, der er det bare lige med at proppe et eller andet ind, og så videre. Så jeg er bange for, at det her det bliver det lækkerste, jeg får op til den her Super Bowl. Ja, men det kan være, at jeg lige skal komme ind forbi. Det kunne godt være. Altså Super Bowl, der er jo rigtig mange, der støder til. Ja. Det må I også kunne se på seertallene, ja, det er jo sammenlignet med de normale. Jo, der er dobbelt så mange, der ser Super Bowl. Over dobbelt så mange. Ja. Og det er også, det kan godt være en, ikke fordi jeg skal sige, at mit job er hårdt. Jeg har verdens bedste arbejde, men det kan godt være en svær kamp at kommentere også. Fordi du har så mange, der kommer ind udefra, som ikke har været med hele sæsonen. Ja. Og det er jo en sport, der er, der er rigtig svær at forstå, hvis man lige kommer udefra og bare sætter sig ned og ser en kamp. Ja. For der sker rigtig, rigtig meget, der er rigtig mange regler at holde styr på. Så, det er faktisk også en af de problemer, jeg måske lidt har med sporten. Jeg har også været holdt mig op og se Super Bowl et par gange. Jeg er mest nede med at spise en masse god mad og stort halftime show i år også og sådan noget. Men jeg synes jo personligt godt, at der kan være lidt for mange pauser. Og når man bliver smidt ind i at være en af amatørerne, som kun ser Super Bowl, at man så at så sker der nogle ting, hvor du tænker, hvor fanden løber han ikke bare videre, eller hvad skete der her, eller hvad står træneren nu og laver og sådan nogle ting. Vi gør alt, hvad vi kan for at forklare det, men vi skal også tale til dem, der har været med hele sæsonen, og de gider heller ikke at høre på, at alt det hele tiden bliver forklaret ned i mindste detalje. Men det er rigtigt, og det er nemlig en enorm stor udfordring, det der med, at man taler til et publikum, hvor der spænder sig bredt over, hvad folk ved. Ikke? Og det er, ja, man faktisk ikke tænkt om, men det ville jo svare til, at Carsten Wave og Frimand, de skulle sidde og forklare offside-reglen 23 gange hver kamp. Ikke? Altså, præcis, ikke? Og i virkeligheden, så er det jo noget, der med al respekt for fodbold, hvor du har måske ikke et spil overhovedet, hvor reglerne er så komplicerede, og så har du nogen, der er meget ind i det, og nogen, der, der lige har stødt til. Ikke? Ja. Jamen, altså, jeg tænker egentlig, at vi så småt lige, mens vi snakker, kan begynde at få lavet noget af det her. Er du stor i køkken? Nej, ikke specielt. Vi kan lige prøve. Men altså, jeg stod lige og testede det op før, om vi skulle køre wonton-plader, som kun kan købes i kinesiske, arabiske, grønlandske supermarkeder. Så jeg tænker, at vi både laver nogle i, vi laver to i butterdej og to i wonton-plader, simpelthen. Jeg kan stadig ikke forestille mig det færdige resultat her, det vil jeg gerne tilstå. Så jeg arbejder fuldstændig i blinde. Prøv at vi prøver. Nå, jeg tænker, at de her de skal fylde. Jeg tænker, mere ost. Yeah. Er det ikke det, vi bliver enige om? Jo. Det er jo skægt med amerikansk madlavning. Nu har jeg rejst rigtig mange steder i USA. Og der kan være stor forskel på, hvad der ligesom er for eksempel en normal mad i Minnesota og så til Georgia. Ja. Men osten føler, det er ligesom det, der gør igen. Den går med. Den går med, uden at jeg har spist alle steder i USA. Ja, det er jo altså også lidt et hjemmelavet forsøg det her. Det er ikke noget, jeg lige har prøvet at lave før. Men så simpelthen bare lige for lukket den inde her. Det er jo ikke, man hører jo ikke om landsholdet, lige så meget som håndboldlandsholdet eller fodboldlandsholdet osv. Er det noget, folk kan leve af, dem der spiller, eller er det mere på hobbyplan, eller hvordan fungerer det? Nej, det kan de ikke leve af. Det er på hobbyplan. Det er jo sådan i Danmark, at medmindre du spiller ishockey, håndbold eller almindelig fodbold, så betaler du, så er der jo noget brugerbetaling for at være på landsholdet. Det er klart, hvis du skal til OL, så kan du selvfølgelig få støtte af DIF. Og er der OL i amerikansk fodbold? Nej, det er ikke med endnu. Det ved jeg, der bliver arbejdet på, men det er ikke sikkert, at det nogensinde sker. Nu må vi se. Nej, og det er kun af Europa? Ja, det er kun af Europa. Okay, det kunne man næsten ikke forestille. Jamen. Til de rigtige inkarnerede NFL Super Bowl fans derude, hvad har været den mest vanvittige Super Bowl, og hvorfor? De rigtige inkarnerede fans, de bliver sure, hvis jeg ikke siger det her. Så med pistolen for hovedet eller kniven for struben, så vil jeg sige, at det var da Tom Brady og Patriots, de slog Atlanta Falcons. Hvor de bagud, var det 28-3, de var bagud, og kommer tilbage og vinder. Først får den i overtid, og så vinder i overtid. Det var vanvittigt, fordi i amerikansk fodbold taler man også meget om, hvis du fører ved pausen,
det hold, der fører, de vinder 80% af gangen. Ja. Det er nærmest umuligt at komme tilbage fra sådan en føring. Ja, ja. Men, og det er også derfor, at Tom Brady bliver anerkendt som den bedste nogensinde. Ja. Netop fordi, at han gjorde noget, der var så fuldstændig uhørt. Olien, den er sgu ved at være klar over, så jeg tænker bare, at vi dumper dem. Og hvad så? De skal bare være sprøde, de der, eller hvad? Eller hvordan bliver de? Ja, det tænker jeg. Bare sprøde, og så smelter osten. Fedt, at du også er i tvivl. Ja, ja, måske. Det får vi at se. Så hvornår skal man sidde klar i nat? Man skal sidde klar klokken 10:30, fordi der har vi et optagsshow. Ja. Det er skide godt. Det er skide godt. Må man godt. Ja, ja, du må bande. Det er jo det, der er gode. Det er så hammerende godt, vores optagsshow. Så, så det skal man selvfølgelig se. Og så starter kampen der. Det bliver lidt tvivl. Jeg tror, det er 10:30, vi går på, hvor kampen starter. Ikke? Fra klokken 12 er vi så derovre. Og så var det jo næsten til klokken 5. Ja. Har du noget at sige til alle dem, der er i par, som skal op og holde valentinsdag dagen efter? Jamen altså, man har jo alligevel holdt fri. Men det man gør, det er, at man tager fri mandag. Fordi så har man hele dagen, når man vågner, til også ligesom at forberede noget rigtig lækkert for ens kæreste. Ja. Og det kan enhver chef jo forstå. Det kan være, jeg tror, men man kan jo faktisk bare lave det her. Det kan man og så kan du varme dem op dagen efter. Det kan man det. Det er der nogle kærester, der er helt glad for. Ja, ja, ja. Jamen det er en fantastisk idé. Ja. Vi har jo en lille tradition her i studiet. For at I lige sætter en krydsdulle. Nu har det været meget blandet landhandel, alt fra Simon Kollerup til PDP. Har PDP været herinde? Ja, ja. Fuck. Kan du godt lide ham? Ja. Ja, vi lavede en god bolognese sammen. Ja, det er klasse. Det er klasse. Sådan. Perfekt. Skide godt. Nå, hvad siger du til det her? Altså, det ser lækkert ud. Men det gerne være dejligt smeltet ost indeni. Vi har jo slet ikke hørt, hvem du tror, der vinder. Jeg tror. På papiret, der ser det meget som om, at Rams de kommer til at vinde stort. Ja. De er det bedste fodboldhold. De har klart den bedste træner. De har måske ikke den bedste quarterback, men så er de bedre på alle andre positioner. Ja. Men da Bengals startede, kom ind i slutspillet, og de spillede mod Raiders, der sagde jeg, det er en dårlig matchup for Bengals, den taber de. Så spillede de mod Titans, så sagde jeg, det er en rigtig dårlig matchup for Bengals, den taber de. Så skulle de spille mod Chiefs, så sagde jeg, det er en dårlig matchup for Bengals, den taber de. Så jeg er nået til et punkt nu, hvor Joe Burrow, deres meget unge quarterback, som er selvtilliden selv, jeg tør ikke længere sige, at han taber. Og så har de bare, altså der er så meget selvtillid på det her hold, da de står i kampen mod Titans, og deres 22-årige kicker, altså det er hans første år i NFL, han skal ind og sparke det afgørende field goal udefra, jeg tror det er 42 yards væk. Så står han og svinger benet, og træneren kalder på ham, hey McPherson, du skal ind. Så siger han til deres backup quarterback, der går ind, well, I guess we're going to the AFC Championship. Bare iskold, og så går han ind foran 75.000 tilskuere, der sidder og buer af ham og sparker en 42. Jeg kan mærke på mig selv, at jeg tør ikke sige Rams, men det giver ikke nogen mening for mig at sige Bengals. Fordi at de burde ikke have en chance i den her kamp. Skal vi prøve at få åbnet sådan en op, og så få smag på løgene? Kan du smage Amerika? Mhm. Du laver bare 50. Mhm. Og så lader du dem bare ligge. Hele aften. Og klokken 3, når du er blevet rigtig, rigtig fuld, og ved at falde lidt hen, så ud og harps nogle flere. Ja. Ej, det kan vi godt være bekendt, synes jeg. Det er fantastisk. Ja, men jeg vil sige tusind tak for besøget. Det er meget tak. Ha' et fantastisk NFL derude. Husk lige at tjekke ud linket nedenfor, hvor der ligger noget inde på TV3, så I kan virkelig blive klædt ordentligt på til det her fantastiske NFL. Der ligger også en opskrift lige nede i beskrivelsen på de her cheeseburger bites. Jeg tror, vi går med one-ton-dejen. De var bedste. Det tror jeg også. Ja. Så det er den, der kommer opskrift på. Husk, at du altså kan blive guidet igennem det år Super Bowl er undertegnet derovre på Viaplay. Og det bliver rigtig godt. Det bliver super godt. Ja. Og på TV3 Plus fra 10:30. Også på TV3 Plus. Fra 22:30. Fra 22:30. Og så skal du bare køre på hele natten. Så sørg for at være hydrated og have noget rigtig god greasy mad. Og så guider de jer godt igennem det. Så det kan I se ind på Viaplay. Tak fordi I gad at se med i dag. Husk at subscribe på den her kanal også. Og se opskriften ned i linket. Vi ses.